Jeg har fået en smuk buket blomster. Lige nu står den foran min hunde. Så den står måske ikke helt ideelt, men jeg synes alligevel lige, du skal se den her i lyset, inden vi begynder at arbejde med den. Jeg synes, buketten er utrolig smuk, fordi den faktisk er i ret få farver. Den er violet. Variationer over. Sådan blåviolet og helt ned mod den lyserøde, der ligger og gemmer sig hernede i bunden. Masser af grønne blade, masser af små hvide blomster, der gemmer sig. Og så har vi herovre, skal jeg næsten op på den anden side, for at du kan se det. Kommer der en af de her, der dufter. Og herovre, der gemmer der sig en rose. Op i lyset. Og så de her Texas roser, hedder det ikke sådan. Og herovre også. Rigtig mange fine blomster sat sammen i en buket. Og selvfølgelig skal jeg male den. Det skal jeg da. Men hvordan søren maler man sådan en buket? Lad os kigge nærmere på den. Det er svært at lade være med at ødelægge min fine buket, især når vi skal kigge ned i hver eneste blomst. Og denne her hvide rose, hvide grønne rose, skal vi jo selvfølgelig prøve at lave. Og det er nu ikke så nemt at tegne en rose. Heldigvis har jeg min bog, Lad det blomstre, og der kan jeg huske, at jeg kæmpede rigtig meget med at lære at tegne roser. Så nu vil jeg prøve lige at vise dig, hvordan jeg gjorde. Den hvide rose, det er ligesom at lave sådan et lille sindrigt mønster. Man kan jo starte med at lave sådan en lille midte her. Så kan man jo fortsætte rundt et par gange. Sådan, så er vi allerede godt i gang. Så begynder jeg at lave de smukke kanter. Den ene vej og den anden vej. Og hvis man lader være med at gå alt for nørdet op i det, så prøv at overlappe en lille smule. Overlap. Nogle er store, nogle er bladene. Er større end andre. Så bliver det hele vejen rundt om rosen. Gør bare bladene efterhånden, som du kommer længere og længere ud. Større og større. Og se her, nu begynder det jo allerede at have lidt udseende af et rosenblad. Jeg kan se, at jeg spidser den yderste række her lidt. Og så er det op til dig at få formet din rose, så den får lige nøjagtig den form, du gerne vil have. Til sidst bliver rigtig rund og rigtig fin. Så det er sådan et mønster, man arbejder i. Og man kan sige, at det begynder først at give mening, når du lægger skygger ned i bunden, under nogle af bladene. Og det er altså også lidt af en labyrint at huske, hvad er øverst og hvad skal være nederst. Det bestemmer du sådan set også selv. Men læg lidt skygger i, og så lad den øverste del, der hvor bladene folder bagud, stå lyst. Så ligger jeg skygger ned i hullerne her. Arbejder hele tiden fra midten og lidt ud. Så begynder der at opstå en forskel på lys og skygge. Så det er ikke sådan, at jeg maler efter eller tegner efter en helt bestemt skabelon. Det er heller ikke sådan, at man tænker, at det her det er lige nøjagtigt denne her rose, jeg tegner efter. Det er mere sådan et indtryk af rosens form, af bladene, der folder ud og bliver til flere og flere. Nogle af de store blomstrede roser har ikke så mange blade, men de er til gengæld meget store og meget foldede. Hvor der også er andre roser, der til gengæld har enormt mange blade, der ligger inde i hinanden. Så det er nok lidt et spørgsmål om at øve længe nok. Ej, det er ikke så nemt at male roser. Det kan jeg godt afsløre for jer. Det er faktisk et kæmpe arbejde. Gør jeg det sådan lidt enkelt og lidt hurtigt her. Mere fordi du skal se ideen. Og så tænker jeg,
at det handler om at gå i gang med at øve. Man skal faktisk øve rigtig meget for at skabe denne her fornemmelse af lyset og skyggen i rosen. Altså fra midten og ud. Og I kan også se, at der ligger meget mørk skygge i bunden, og så leger den sådan lysende og bliver så helt hvid. Se, jo mørkere jeg ligger det ved siden af bladet, jo lysere kommer bladet til at lysne op. Så det, jeg tænker, det er en idé, at du skal prøve at øve dig nogle gange. Lav en masse roser, for at få lidt styr på denne her teknik, hvor du bygger den op. Og så videre, og så videre. Og til sidst har du rosen set ovenfra, som vi har her. Med alle sine fine blade, der spidser en lille smule til. Her og der. Sådan.